Som indsamler skal du udstyre dig med ID-skilt og de materialer, du får. Det er butikkernes garanti for, at du faktisk kommer fra Scleroseforeningen. Når du tager afsted, er det også vigtigt, at du skelner imellem de forskellige butikstyper. Hele Rema 1000-kæden er med på vores liste. Du kan se på din liste, hvilke kæder Scleroseforeningen allerede har lavet aftaler med. Dem skal du besøge, og det eneste, du skal gøre, er at spørge, hvor mange indsamlingsbøsser de skal have. Jeg vil høre, hvor mange vi kan stille op i kasserne hernede. Og så sæt alt op med det samme. Andre butikskæder er positive over for Scleroseforeningens indsamling, men her skal du altså opfordre butikken til at være med og gerne spille lidt med charmen. Du registrerer selvfølgelig alt, der bliver uddelt og bestilt. Og så er det dem, vi kalder de lokale butikker. Her skal du udnytte dit lokalkendskab. Hej, jeg kommer fra Scleroseforeningen. Spørg for eksempel bageren, kiosken, frisøren, caféen. Det er her, der bliver brugt mange kontanter. Det plejer at give rigtig godt. Butiksindsamling er helt afhængig af, at du finder de her små steder. Her er det bare ekstra vigtigt med registreringen. Det virker rigtig uprofessionelt, hvis indsamlingsbøsserne ikke bliver hentet. Så er det bare retur om alle papirerne og give sekretariatet besked. Det har været en super god dag i dag. Det skal nok give noget sidste ende, når alle pengene bliver talt sammen. Har du i øvrigt en ven, en nabo eller et familiemedlem, som har lyst til at være med? Jo flere vi er, jo bedre resultat.